Vi er på Besserrev på østsiden af Samsø på en usædvanlig smuk og dejlig varm forårsdag. Besserrev er en krumodde, der adskiller Stavns Fjord fra Kattegat, 5 kilometer lang og slår et lille knæk. Ude i siden kan man skimte en lille bule. Det er en høj, der hedder Hønsebold, og der har man en meget fin udsigt ind over fjorden. Der er et meget, meget rigt fugleliv i Stavns Fjord med masser af gæs og vadefugle, og der bliver ynglet rigtig mange fugle, og det betyder, at man lukker revet fra 1. april til 15. juli. Måske kan man lige ane, at der flyver et par skarv. Det er sådan, at inde i fjorden på en lille holm er der en koloni med 2.700 skarv, og de ødelægger altså træerne der, hvor de har deres rede. Der er rigtig, rigtig mange dejlige smukke sten på Samsø, og på Besserrev især. Det kan være lidt svært at gå der, men det her meget tørre vejr sammen med stenene giver en mulighed for en speciel flora med blandt andet følfod. Inde i havnen er der en naturhavn, der hedder Langøre, og den har været i brug lige siden vikingetiden. I dag er vejret usædvanligt stille. Og der bliver samlet sten op, og der bliver slået smut. Længere nede af kysten har vi Ballen. Det kan man ikke lige se her. Og der er de ved at bygge en ny færgehavn, som skal besejle Kalundborg, og der vil gøre overfartstiden noget kortere. Og det vil jo glæde os fritidssamsinger, som virkelig ynder at komme over på denne meget smukke ø.